En god kommunikationsstrategi er kendetegnet ved, at den er til at overskue. Den skaber en struktur i det, man har tænkt sig at gøre. At der er nogle klare mål på lang sigt, på lidt længere sigt, og så en plan for, hvordan man når de langsigtede mål. Og det vil typisk være en kommunikationsplan, hvor man har indsatser hver måned. Og sådan en kommunikationsstrategi kan jeg hjælpe virksomheder med at udvikle. Det foregår typisk på et seminar for en bestyrelse eller en ledergruppe. Det tager et par timer. Jeg stiller en række spørgsmål om, hvad man har tænkt sig. Hvad er det for målgrupper, man vil ud og påvirke? Hvad er det for budskaber, man har? Hvad vil man gerne opnå med sin kommunikation og sin markedsføring? Og det får vi så defineret. Vi får også drøftet, hvad er det, vi ikke skal gøre, fordi en plan, det er også noget med, at man skærer noget fra. Man kan ikke det hele. Det er en prioritering, det er en strukturering. Når jeg har haft diskussionen med bestyrelsen eller ledergruppen, så går jeg tilbage og laver et forslag til en strategi baseret på de input, jeg har fået, og faktisk en plan og at kunne eksekvere efter.